kom nu. Giv Fanianti. Og Lars Fanianti. Og Victor, Lars Fanianti, giv mig bolden. Mange mere bolden, hvor er den her? Så vi er nummer 5. Hey, hey, bare tage det sådan her. Min navn er Tobias, jeg er 15 år, og jeg er klar til at bump dybe. Det er den der, som kommer. Top 10. Good. Give it to life, mama!